Her er jeg kommet ombord på skibet til Christiansø, som I kan se der. Der er også en lille kiosk herinde. Så ja, så kan vi sidde der. Ja, der er også toiletter. Den er jo ikke så stor. Og så går man den her vej. Der er også toiletter der. Og så her, det er der, man går ind og ud. Så. Og herinde er en lille, hvor man kan sidde, hvis det er dårligt vejr. Og her, nu går jeg ud for. Så den ser den ud udenfor. Her. Vi har ikke forladt ude i havnen. Sådan ser det ud. Og så kan man gå op der. Jeg er her. Så kan man lige oppe. Sådan ser det ud. Vi ses på Christiansø. Hej, hej.